Hej, hvor er jeg? Hvad siger du om min force roll? Du kunne ikke lave dem mere! Så kan du få lov til at force roll lidt rundt der. Professionel hækløber! Hækløber! Nej, prøv at se det helt dansk YouTube. Hvad i al... Hvad er det, der foregår? Goddag, stakkels hjemløs mand. Ja! Hvad hedder du så? Jeg hedder Bland. Mit efternavn er... Dig fucking udenom. Oh, wow. Er blot mig, der synes, du alle, der kører på en kværn, er nogle grimme hurbørn? Nå, undskyld, jeg har slet ikke set dig. Ej, for helvede, gammel mand kørte ned. Hvad fanden er det for en kørsel? Jeg kommer lige ind, så kan vi snakke om tingene. 10.49, 10.21 har mand i bil. Hvad er det? Er det en slags matematikeksamen, den her? Hvad makker en... mobilkørekort, siden du kan sidde der? Du skulle da ikke have den kørekort for at sætte bag. Det er nye regler igennem politiet. Se mig engang, hvilken slikautomat har du trukket politiskæld i? Jeg skulle forresten lige hilse lyn hurtigt fra Scooby-Doo og sige, at han har givet op. Givet op på hvad? Han har givet simpelthen op på mysteriet om, hvor pisse grim du er. Hvad var? Goddag, jeg er Oscar. Jeg har ikke fået noget kørekort på dig igen. Hallo, Oscar Rebeksi. Oscar er blevet døv siden sidst, I set ham. Det fornemmer jeg. Det er fordi, han har hørt, at sådan noget satans mongolskab, det smitter ikke af mørene. Nå, ja, jamen Oscar, hvis han ikke gider svare, så er vi jo nok nødt til bare at køre videre. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre her. Jeg genstarter lige lynhurtigt, Oscar. Camilla. Det. Camilla. Du skal ikke smadre den! Så, Camilla, jeg hedder sgu ikke Camilla. Det er Nenne. Pest. Ja, der er satan. Hun havde fået den lidt for hårdt i går. Er det ikke lidt for lidt tøj at have på, når det er det på den her lille dag? Camilla, det er simpelthen stop med alt det der. Ja. Jeg synes, altså du slutshamede mig for lidt siden. Åh, det gjorde han også for mig. Åh ja, godt kendt dig. Hvad har du nu lagt? Ja. Jeg har taget mere tøj på, kan du se det? Okay, det er fantastisk. Op med de hænder, hvis I også er vietnamese. Op med de hænder, hvis... Ja, okay. Hvor er hænden for helvede? God dag, skal du med en tur? Nogen der vil køre en tur? Nogen der vil køre en tur? Jo. Undskyld mig, jeg har set denne frøken i Silvans tilbud i katalog. Hvad? Skal du stå og slutshame mig igen? Har det noget at gøre med hendes tøj? Jo, side 3, de har sådan 99 kroners kæmpe kost. Ja, okay. Og har de 9 kroners kæmpe kost, hva? Det skal være helt... Må det gerne visitere mig for en tæks skyld? Jeg vil også gerne visitere hende. Skal du med? Det er ikke ham, der kaldte dig, der er kost. Du er fandme admin. Jo, det var ham, der kaldte mig kost. Hvis hun fik en lejlighed, så er det vel slags kost, jeg skal. En slags tohjulet bandit, der er mig. Ja, men så hvor var du hen? Jeg tænker, om ikke vi kan tage på en slags klinik, der kurerer dig for det røde hår. Hvor? Jeg skulle ikke rødt hår. Skal vi gå hen og farve det så? Det kunne være vildt fedt. Okay, hvilken farve skal det så være? Det var godt nok, ikke? Hvad med noget karrigul? Karrigul? Altså, jeg har haft lilla. Tror du, jeg måske kan få farvet lige spidseren? Det kunne du sikkert godt. Kan fandme tro, jeg behandler den kælling som en care package. Og hun lige nu blev droppet. Ved I hvad lige lynhurtigt rimer på herpesvorter? Det gør skateboarder! Da! Hold parkour! Så er den nede med alle køretøj låst i den møgby. Åha. Den er sjov. Det røg ligesom, når vi laver det der tegnam af vokgrøne i hjemland. Jeg husker klokke klart. Men jeg kan bedst lige bare stige ned i benzintank, når jeg kører. Okay. Oh! Ja, han er lige der. Au! Oh. Goddag. Der var han. Wow. Se, jeg sagde, at jeg havde ikke gjort ham noget. Wow. Hallo, jeg har brug for... Er det der dit køretøj, goddag? Jeg skal fortælle goddag, hvad er det, du har brug for? Frygtelig historie. Der var det dit kød, eller? Er det kød? Jeg vil gerne høre din frygtelige historie. Hold kæft, dumme kælling, jeg er faktisk bare hård. Ja, der var det dit kød, eller? Fanden, mand, hvor skal jeg rykke mig hen, altså? Ja. Når du ikke selv kan gå over på fortorvet, så er jeg nødt til at løfte. Der var det dit kød, så? Nej, jeg blot lige fundet. For satan, fyr. Hvad fanden? Fundet. Nu skal jeg gå der, Max. Jeg fandt... Det er 2-tallet til politiet. Jeg fandt blot motorcykel i glemmekasse. Det var over i fritteren. Det var over i fritteren. Jeg fandt den i gennemkasse. Hvor blev du af? Du sad bag på motorcykel. Det lyder færdigt. For resten... Ej, jeg hader, når det sker. Hende der lyserøde kælling, hun har kokain i hårbund. Jeg har visiteret hende til mig. Det har hun ikke. Hun er selv betjent. Er hun undercover? Jeg er ikke on duty. Jeg kører. Jeg troede, vi havde en speciel ting. Det var om kost.
Er det så nu, jeg bliver kørt i den slags fængselscelle, hvor jeg bliver misbrugt af store bandemedlem? Nej, du bliver ikke misbrugt. Vi går ned, og så snakker vi med dig, og så visiterer vi dig for at se, om du er noget ulovligt på dig, så bliver du sådan bare sikker på. Hold da ferie, der er vildt indbygger i by. Hold da. Nej, vi kører bare videre. Ikke en skram. Er der mulighed for, at man kan blive lidt misbrugt, måske? Om bagved. Jeg skal spørge dig, Gunnar. Er du okay? Hvad fanden skal det her? Jeg vil sige, at det der kickflip, vi lige lavede med automobilkøretøj under bro, lidt hovedpine. Hvad fanden er du blevet taget for? Brostøvring. Jeg er blevet taget alle steder af de her to betjente. De er utrolig glade for handkøn. Nej, Andreas, vi skal simpelthen bare Andreas, du har ikke taget ham med nogen med bukserne af igen. Nej, altså, det var hovedsageligt kniblet, man. Lidt ørme. Jeg skal selv gå ind, Andreas. Ja, så ikke. Nej, vi har lavet sidste gang, jeg lader nogen gå nogen, eller lader folk gå ind, og så slog det hovedet ind i den der ting der. Men nogle gange, der er nogle problemer, når man øjnene ikke kan se sådan noget. Åh, pak hovedet, betjent! Pak hovedet! Du skal lige gå ind, ikke? Han lyder da lidt snot af ham, den ene betjent. Ja, jeg er sgu lidt snot i dag. Er det ham, de kalder for Corona-Mona? Er det sådan en slags Airbnb? Nej, vi skal simpelthen bare tjekke havnen, når jeg skal stikke mig på. Om jeg har noget, du kan slikke dig på? Skære eller stikke mig på? Ja, jeg kan fortælle jer, at i Vietnam jeg har kartoffelskræller. Ja, mit navn er Gode Dag, og min mor hedder Far. Din mor hedder Far? Ja, Far Val. Men det giver også god mening. Så har jeg også en lidt anarkistisk tante, hun hedder Pan. Jeg har anarkistisk tante, hun fornavn hedder Pan. Efternavn, det er Sarsvin. Der er mange, der siger, du går sådan noget battle rap, det. Er det rigtigt? Jeg har gør en god mærke, faktisk. Vietnam udgiver 33 mixtapes. Okay, det er jo, det må man bare se. Er du snart færdig med den omgang dittel papir? Jamen, det er en stor lang bøde, vi skal have skrevet. Hvad fanden? Hvad har vi gjort forkert? Goddag, du har jo stjalt noget. Jeg fandt motorcykel i glemkasse. Hvorfor fik jeg at vide, at du blev jagt, eller at min kollega blev jagtet? Hvad for en? Og I alle tre skal være glad for, at jeg er slapsvand som nudler med mine arme, eller så bøllebanken. Du giver bøllebank? Jeg kender i hvert fald godt en bølle, der kunne banke, ja. Er det også trusler? Nej. Men så nu, når vi er ved at lave sådan en slags bødesudoku, så er det vel ikke nogen, man skal fortælle om alle de børn i kælder. Ah. Vi kommer lige tilbage til dig om lidt, goddag. Vi skal lige tælle lidt sammen. Goddag, skal du have en advokat? Nej, det behøves ikke. Jeg har faktisk læst lidt af vært på Google. Jeg kan huske en gang i Vietnam. Ved hvad den rimer på landmine? Og ja, hvad så? Hvad rimer det på? Pansersvin. Nej, man må sige. Det er blot sjov overleje mellem os fire mandfolk. Nå, det er 125.000 og 27 måneder i fængsel. Nå, men det er der blot lige dyk i lommen. Kan du betale det? Ja, jeg kan bare lige betale her. Jeg har alle sammen kontanter. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du bare lige rørte og slikket på alle kontanter, jeg har. Ej, vi skal sgu ikke røre, eller ja, vi skal røre dem, men vi skal sgu ikke slikke på dem. Og din bankkonto giver afslag der. Hvad? Hvem har min bankkonto givet slag? Din bankkonto, den giver afslag, som om du ikke har penge nok til. Hvem får arv af slag? Jeg tror sprogbarriere er denne. Okay, hvad nu det hedder? Andreas, du fucking sprogspasser. Det tager lige over. hvad nu det hedder? Din bankkonto. Du kan ikke betale. Du kan ikke betale den bøde. Hvor meget koster sådan en bankkonto? Nej, du kan ikke betale bøden. Du har ikke nok penge. Nej, jeg gav dem alle sammen til hende der, jeres lyserøde prostituerede ven. Emma. Okay. Nå, okay, okay, så siger du bare... Så du siger, hun er prostitueret? Nej. Ja, hvis hun er undercover, hun er meget grundig. For helvede. Han kan slet ikke. Han kan slet ikke. Ja. Nå, det er 0 kroner, du kan betale bødebelæg, eller hvad? Jeg kan huske, vi bruger grøntsager i Vietnam. Ved hvad rimer på kæmpe løgspand? Hvad rimer det på? 3 mænd i uniform ligner boyband. Okay. For helvede. Jeg var bare skoner, den der. Hvad, kan du komme med nogle flere? Der kommer nogle flere bande med nogle bank i ansigt. Ved du hvad, jeg tror bare går. Peter, vi skal snakke. Jamen, så går jeg lige med. Peter. Okay, jeg går også med. Nej, nej, dag. Goddag, dag. Undskyld, hvad? Nej. Dag, du skal lige gå igen. Jeg gider ikke til at tage fat i den. Police brutality! Yellow life matter! Yellow life matter! Yellow life matter! Hvad fanden? Dag. Goddag, jeg blot lige huske på, hvad rimer på køjemadras?
Det ved jeg sgu ikke. Og derfor det er din mamma babaløj under pres. Hvor vi går hen nu? Jamen vi skal i fængselsbussen, du. Hvad fanden skal den have betyde? Jamen det er jo for 35 måneder. Der ligger et lidt længere tid end forvent. Er det sådan en real life matador, hvor man kan få get out of free jail card? Nej, det er det ikke. Du er godt nok tungt af. Det er sjovt, det hedder min onkel. Tungt af. Hans kone hedder Tunggran. Rigtig fint stort fængsel, jeg viser mig ud i her. Giv mig lidt. Du skal bare vente til at se det rigtige fængsel, du. Var det en slags perversitet? Nej. Prøv at rappe lidt om politiet nu, når vi venter. Du kan prøve at rappe lidt om, hvor fanden du har fået den grimme fade. Hej. Hvad så? Jamen, jeg blot hilser på din familie derovre i skraldspand. Okay. Så, nu kommer fængsel. Og hold da op, det er den helt store bus, du. Hvad? Ni hao! Goddag, jeg skal lige ind her. Er det denne bus, der kører til Wonderland? Nej, vi kører sgu til fængslet. Nå, Jeg må indrømme for noget VIP-treatment. Jamen, det kan være. Jamen, det er jo en stor bus, Normalt får vi fedegitte til at hente, men i dag, så er det sgu også, der står for det. Jeg tror sgu ikke, hende fik, hun står i forhold til hende Nana. Normalt, når vi kører patrulje, så kører de der motorcykler 300-400, men nu kører de sgu kun 75. Jeg tror, det er, fordi damerne er lidt kendt. Ja, det tror jeg sgu, ja. Det ser ud til, at mit ryge omkring Force Ruler er kommet lidt i forkøb. Forresten, der var en tre friske mænd, som holdt noget picnic, som sagde noget grimt om min Force Roll, og de har fået lidt ondt i kranie, det husker at sige. Hvad har du lavet med dem? Hvad har jeg ikke lavet med disse? Er vi på vej til Area 51? Ja, noget i den stil. Det er i hvert fald lige så slemt som Area 51. You went up på bussen, drejer rundt. Der er dampler, trumler, kører rundt. Eksotisk XX-film laver helikopter, drejer rundt. Amen. Der kom lige en Facebook-profil lige prikket til dig. Hvad fanden det er, RUFF, det var? Ja, lige præcis. Yep. Nå, men siden jeg skal overnatte her 35 måneder, måske en jeg flot fyr vil lige huske at vande mine planter. Ja. Det skal jeg nok. Hvor er det, du bruger? Ej, vi er der ikke. Eller snart er vi der. Jeg skal lov for det. Jeg skal nok lige tage sælen af ham. Det er maximum security. Yep, er det. Det er fordi, du får folk efter dig. Nu ind med G3. Er det slags Logitech-hus G3 har hørt om? Jeg har lige taget sælen af, hvis du bare lige kommer ud. Ud af bussen her. Det går lige ind for at tage den ud. Ej. Ej, for helvede. Peter, det kommer du til at gøre rent, det der. Det gider jeg kraftedme, ikke? Ja, det mindste, han er ikke skidt i bukserne. Hvordan er du det, Peter? Ej, fuck, det stinker, mand. Ej, det var min tjenestebukser også, mand. Ej. For helvede, mand. Hvad fanden er det, der lugter så meget? Jamen, det er dagmand og skidt. Han har også skidt af mig. Ej, hvad så det? For helvede. Åh, gud. Føj, hvor stinker mig. God tur, goddag. Er de faldet om? Er lugten der? Damn. Åh, fuck, det er sjovt, mand. Nå, man, jeg kan så næsten forstå på det hele den etværelses.